Så er jeg på vej ind. Jeg tænker på, hvad sker der, hvis vi laver en firkant med pistons? Firkant med pistons? Så tænker bare den ud og så. Ja, den bliver ved med at udvide sig sådan en firkant. Skal vi prøve en gang? Kan vi godt. Jeg kan bygge sådan en frame her. Er det den anden ordning, du er ved at lave derovre? You'll see, bøjer. You'll see. Og du har ikke hæftet den sammen med min? Eller nej. Med platformen? Det er fordi min kører via platformen, jo. Ja, nej, jeg har ikke lavet noget ved den. Du må se, jeg sætter mig så lige i det sæde her, og så trykker man lige på extend. Man kan selvfølgelig ikke kede dem sammen. Hvad sagde den, og det er ovenikøbet smooth? Det kører den her, cool. Ser der meget cool ud? Ja. Fanden, kan det ikke være højt? Må jeg så Batman, hvad sletter vi der? Må jeg sletter lige en? Jeg kan også have, når de røg lidt power der. I ser, hvordan den her kommer til at opføre sig. Fire the pistons. Og så Fuck, hele game, mand. Jeg kan ikke engang bruge kontrolpanelet. Du har altså helt fra hinanden allerede. Oh, shit, get baby. Shake it like a Polaroid picture, bitch. Ah, there it goes. Ah, come on. Står stadig et diger, hva'? Det er en god idé, du er gang i der. Jeg ser, hvordan der sker, når man tror i vejret. Har du bare sagt, det er new ship? New station. Thank you.
Fem, altså, jeg tænkte på, Lars, vi kunne jo også, du skal huske, snakket om, hvad fuck hedder det? BlizzCon? Ja. Men der er jo også det der store elektroniske show nede i Tyskland, der er jo, hvad fanden det hedder? CES, er ikke det, det hedder? Nå, det er der sgu da noget om, der har Blizzard, der er også en stand, har de? Det tror jeg nok, de plejer at have alle store spillere, plejer at være der. Hvornår er det? Ja, hvornår er det? Det er et godt spørgsmål. Jamen, der kan vi da bare registrere noget. Det kan da også være, at vi kan tage hoppe af Primus med. Ja, det tænker jeg nok gerne. Om vi kunne lave en lille tur ud af det. Det kunne da være hyggeligt. Det er en god idé. Jeg er frisk. Ja, vi må lige finde ud af, hvornår fanden det er. Er du klar til at prøve at se, nu fyrer den her, eller? Åh ja, jeg er klar. Godt, det er det her. Expanding. Nu ser jeg meget cool ud. Temmelig smooth, faktisk også. Det må man sige. Skal se den anden ordning, jeg har tænkt mig at lave nu her, Kasper. Fuck, prøv at se den nu, Lars. Jeg kan ikke finde ud af, hvor man skruer for hastigheden, men kan... Wiggle. Fuck. Det er det her, man. Det er sådan en slinky. For han har allerede mistet kontrollen over den ene af dem. Er den stukket af? Eller er den stadig sammensat? Nej, jeg har stadig. Der er bare en af hesten, der ikke kører med. Wiggle, wiggle. Hvad er bælten? Det ligner bare sådan nogle svævende pistons, der kører, Kasper. Fucking små gyrator. Hvor er du i gang henne? Er der i gang bygget et kryds deroppe, eller hvad? Ja, ja. Thank you.
havde vist af dem, da. Hvad så? Skal du se den her, Kasper? Jeg tror, den bliver meget cool. Når du henne? Jeg kan ikke se dig. Grå jeans. Ja, den kasse, du gerne har bygget derhen. Ja, ja. Nå, hvad fanden er så det der kryds, du har bygget deroppe, der også flyver rundt? Okay. Nå, det er bare en kernemodel. Nå. Nu skal se, når jeg aktiverer den. Jeg tror, det bliver meget cool. Prøv at gå lidt på afstand, Kasper, så du kan se den. Yep. Nu kan jeg aktivere alle pistons på én gang. Holder shift inde, markerer dem alle sammen. Og så bare siger reverse. Yep. Ja, den kæmper lidt for det. Du gik den i stå, eller hvad? Ja, hvad er det, der ikke spiller i hvert fald? Prøv igen. Hvad sker der nu? Tog mig selv spøjs ud. Nå, nu aktiverer den. Nu åbner den siderne. Det kunne være vildt, hvis vi byggede, hvad hedder det, den der fra Mass Effect, der Citadel. Citadel. Hvor blev du af? Bare herhen.